Den 30. maj byder vi velkommen til projektledelse i praksis. Det bliver en dag, hvor vi skal snakke projekter. Vi skal snakke om, hvad det er, der får projekter til at blive succesfulde, og hvad det er, der nogle gange gør, at det er rigtig svært at komme i mål succesfuldt med projekter. Så det bliver en dag med masser af inspiration fra forskellige brancher. Vi skal blandt andet høre fra Domstolsstyrelsen, fra Terma, fra Kræftens Bekæmpelse. Vi skal snakke med NNE. Og så har vi 2 keynotes. Den ene, Kasper Holten, der er leder af Det Kongelige Teater. Og så har vi Michael Trolle, som kommer og taler om ledelse i blandt andet projekter. Og han har en fortid som landsholdstræner i volleyball og har arbejdet rigtig meget med high performance teams. Ja, så et super spændende program. Og det er et program, der er blevet skabt i samarbejde imellem Metje Vestergaard, Nanas og Ida. Og det bliver afholdt her i de her skønne omgivelser i Ida på Kalvebrygge. Så vi glæder os. Ja, og vi har også nogle samarbejdspartnere, vi laver det sammen med. Antura kan man møde, ATI, man kan møde PeopleCert, man kan møde NNE. Og så er der også masser af mulighed for at netværke med andre ligesindede, for eksempel projektledere, som vi håber at se rigtig mange af. Så vi håber meget på at se dig til vores konference i maj. Vi ses. Vi ses.